Jeg fandt et brev i en gammel bog. I skabet bag min mormors hatte. Men da jeg spurgte hende, hvad det var for noget, blev min mormor ked af det. Og da hun lagde det på bordet og sagde, at det skulle jeg ikke tænke mere på, blev brevet og bogen skygger pludselig blå. Jeg fandt en pipe under min seng, sammen med et klæde med lidt tobak i. Men da jeg gik ned og viste det frem, blev min mormor pludselig så mærkelig. Og da hun lagde det på bordet og sagde, at det skulle jeg ikke tænke mere på, blev pipen og tobakken skygger blå. Og så spurgte jeg de skygger, som ud på gaden lå, hvorfor er I så mørke, nu hvor I kunne være blå? Ja, jeg spurgte de skygger, som ud på gaden lå, hvorfor er I så mørke, nu hvor I kunne være blå? Der lå nogen løg på min mormors bord, fordi hun skulle til at skralde dem. Men da jeg spurgte hende, hvornår kommer mor, så lagde hun løget ud for tallerkenen. Og da hun lagde det på bordet og sagde, at det skulle jeg ikke tænke mere på, blev løjet og tallerkenen skygger blå. Og så spurgte jeg de skygger, som ud på gaden lå, hvorfor er I så mørke, når I kunne være blå? Ja, jeg spurgte de skygger, som ud på gaden lå, hvorfor er I så mørke, nu hvor I kunne være blå?